ugens sidste udgave af Sporten Kort. I den anledning der har vi valgt at kigge lidt på, hvad der sker af sportsbegivenheder her i weekenden. Tilskuerrekorden for denne sæson står for fald, når Brøndby søndag aften kommer på besøg på Aalborg Stadion. Der er ingen tvivl om, at Brøndby har landets bedste hold, i hvert fald på papiret. Man skal have den store lup frem for at finde svage punkter på de seneste 2 års mesterhold, og alligevel lyder der rapporter om, at der til sydenlande er visse indspilningsvanskeligheder nede bagtil. Lars Olsen synes langt fra storformen efter sin knæoperation i sommer. Han har virket usædvanligt usikker i de seneste kampe på Brøndbys hold, var helt klart også ved siden af sig selv i landskampen imod Holland i onsdags. Problemerne i det defensive hænger utvivlsomt sammen med salget af Kent Nielsen til Aston Villa. Spørgsmålet er, om ikke mesterholdet simpelthen har solgt mesterskabet i denne sæson, med salget af blandt andre Kent Nielsen, Per Steffensen og Brian Laudrup. AaB-holdets opgave i denne situation må være at køre på for fulde damp. Har man 8-10.000 mennesker inde på stadion, så skal de ikke skræmmes væk af destruktive og defensive fodbold, og træner Peter Rudbæk er utvivlsomt indstillet på at våge noget i en kamp, hvor ingen har kalkuleret med point. Men krise eller ej, Brøndby er et skræmmende hold med en midtbane, der tæller Kim Vilfort, Brian Kreuz, Henrik Jensen og Per Frimand, og det skal ses i sammenligning med, at AaB's tilsvarende pladser er besat af meget urutinerede folk i divisionssammenhæng. Per Fido Jensen, den oprykkede yndlingsspiller Kim Sand, Kim Tingstedt og så Jes Høgh, som vender tilbage i truppen efter en overstået karantæne. Og på målmandsposten har Brøndby Sepp Piontek's ubestridte førstevalg, Peter Schmeichel. Mens Niels Christian Jørgensen får sin anden kamp på divisionsplan og sin debut på Aalborg Stadion. Det ligner underholdning, det ligner mange tilskuere, og det kunne også godt se ud til, at AaB's første hjemmebanenederlag meget vel kunne komme på søndag. I den tilsvarende kamp sidste sæson blev det 0-3, og der var Brøndby faktisk det eneste hold, AaB ikke hentede point imod. Målscorer til 3-0 Ben Christensen skulle også være med på søndag. Foreløbig er det blevet til 8 fuldtræffere fra hans side i denne sæson. Nørresundby Boldklub i 2. division er på udebane imod Roskilde. Dem mødte man i sæsonens allerførste kamp, hvor det blev 1-1. NB's mål scorede her af Thomas Bunderup. Meget er sket siden da. NB har været inde i en krise, har længe ligget og rodet nede i bunden, men er til sydenlande igen ved godt mod, efter at have hentet 5 point i de seneste 3 kampe. Uafgjort 2-2 i Københavns Idrætspark mod KB var vendepunktet. Så blev det endelig til sæsonens første hjemmesejr over bundholdet Randers Freja. Her bringer John Holm Jensen NB foran 1-0 i en kamp, der blev vundet fortjent med 2-1. Og så bestod man vel mesterprøven i søndags på hjemmebanen, hvor topholdet Viborg blev sendt hjem med et 1-2-nederlag. Kim Christensen kom ind og scorede det afgørende mål 5 minutter før tid. Desværre for NB er Kim Christensen tvivlsom i opstillingen til på søndag. Han trækker stadig med en skade. Det samme gør Henrik Jensen. Han har en muskelskade bag på låret, og først i morgen formiddag afgøres det, om de to kan spille. Ny i forhold til sidste weekend er Henrik Nørmølle, som vender tilbage efter en enkelt spilledags karantæne. Træner Ove Christensen har udtaget en 15-mandstrup, hvor også Henrik Siller Pedersen indgår, og NB er altså ude søndag eftermiddag imod Roskilde, som er kommet rigtig godt i gang, ligger nummer 4 og kun 1 point fra en oprykningsplads. De seneste 3 uger har over